Hej, vi er fra MindOverMuscles.dk. Mit navn er Jens. I dag er det, vi viser et balleprogram. Det, du skal bruge, det er en splitmaskine, en bold, en elastik, en mod og et forvægte. Og så er du i gang. Det er det lunges med vægt. Den rammer den store ballemuskel. Det er sådan her. Teres maximus. Det vigtige den er, at man strammer op i muskelsættet, så man er ret i ryggen, og at man ikke kommer med knæet ud over hovedet. Du skal sikkert køre 6-10 gentagelser. Ja, det er det deep squat, uden vægt. Det kører du lige efter lunges. Det vigtige det er igen at stramme op i korsettet, så man er ret i ryggen. At knæene ikke kommer ud over tåspidserne. Hvis man har meget stramme halsmuskler og læg, så kan man sætte noget under hælen, sådan så man kan komme længere ned. Og her kører du cirka 20 gentagelser. Ja, her træner vi gluteus medius. Det er siden af ballen. Den er godt at få en flot grundballe. Her skal du bruge en mod og en elastik. Det er vigtigt, at du har strakte ben, kører ben op på loftet, men at du samtidig har hælen opad, så du ikke har tæerne opad. Så er du sikker på, at du rammer præcis lige den rigtige muskel. Og her kører du 10 gentagelser på hvert ben. Ja, lige efter den øvelse på siden, du så før, så går vi over til den her øvelse. Her træner du igen til teres maximus, den store ballemuskel. Her er det vigtigt, at du ligger helt fladt med maven, så du kommer til at bruge ryggen, og at du så løfter benet op på loftet. 10 gentagelser hvert ben igen. Her kører vi en blanding af sumo squats og normal squat. Hendes benstilling er, at den støder fra udad. Igen skal den stramme op i korsettet, sørge for at ret ryg, og så knæene ikke ud af tåspidserne. Her kører du 15 gentagelser, og du ligger og kører halve, så du syrer direkte til ballene. Her er det bækkenløft. Bækkenløft er det vigtigt, at du igen er ret i ryggen og strammer op i muskelkorsettet. Du skal helt op og rette dig selv og stramme op i ballerne, så du bliver helt lige som et bræt, og så ned igen. Her kører vi 10-15 gentagelser. Ja, her laver vi benløft. Det gør vi lige efter den anden øvelse bækkenløft. Her der går du ind med ben, helt ind med knæet, og så sparker du bagud så meget du kan, så du kommer helt ud af stræk. Og du kører 8 gentagelser på hvert ben. Til allersidst laver vi en syreøvelse, og den kalder vi svømmeren. Her sparker du simpelthen bag med begge ben. Du holder overkroppen lige ved gulvet, og så kører du cirka 30-45 sekunder. Det var så alt, jeg havde til dig på denne gang. Hvis du vil vide mere om det her program, så gå ind på www.mindovermuscles.dk. Der finder du også meget andet godt.